Ja, goddag. Hvad hedder du? Josefine. Josefine. Ja. Har du en kæreste? Ja. Ja, hvor bor han henne? Han bor lige på over ved min mor. Og ved din mormor. Ja. Ja. Hvad hedder han? Han hedder Benjamin. Ja. Hvor mange år er han? Nok på alle mig. Jeg er 10. Hvad hedder han? Han hedder Benjamin. Hvad hedder han? Hvad? Hvad hedder han? Benjamin. Hvad hedder han? Benjamin. Hvad hedder han? Benjamin. Nå, ja. Hvad for en skole går du på? Jeg går på Grænsted privatskole. Og hvor ligger den henne? Den ligger i Grænsted. Hvor ligger Grænsted? Nok 15 kilometer fra Billund. Hvor ligger Billund? Har du nogle bedste veninder på Grænsted privatskole? Ja. Hvad hedder de? Det er Annika Sarkin. Så er der også nogle andre elever på privatskole, som går i klassen, som jeg ikke så tit leger med. Hvad hedder de? Alicia, Freja og alle dem. Og hvem er alle dem? Det er Alicia, Freja, Laura, Freja, Martin. Er det hele din klasse? Jeg er hele klassen. Og Sebastian. Men jeg leger ikke med Sebastian, men jeg snakker mere med ham. Hvad laver du i din fritid? Jeg går til tennis, og så går jeg til noget, der hedder Gospel Kids. Og må vi høre nogle af dine sange? Ja. Det er for det meste nogle børnesange, hvor det er, at så kan man se, at han kommer, og du kan leve. Det er også engelsk og danske sange. Ja. Ja. Tak for interviewet. Kan du hente Amanda? Hvis pigen ikke er færdig, så siger det bare, de skal komme. Bare hurtigt. Ja. Er det mandag, jeg skal hen? Ja. Okay. Ja. Så venter vi... Ja, så venter vi lige på pigen, som hedder Amanda. Hun kommer her. Bare sæt dig ned foran mig, Amanda. Nej, der. Hej, Amanda. Hej. Ja. Ja, du hedder så Amanda. Ja. Ja, det kan jeg forstå. Kan du sætte dig lidt mere bagud? Hvor mange år er du? 10. Hvad? 10. 10. Har du en kæreste? Hvad? Har du en kæreste? Nej. Ved du, hvad ekskæreste er? Ja. Hvad er det? Det er, når man har en fælles kæreste. Nej. Ekskæreste, det betyder, hvis du har haft en kæreste, og I er slået op, så er det ekskæreste. Ja. Ja, hvad hedder du? Amanda. Hvad hedder du? Amanda. Vi går til madrassen. Ja. Ja. Hvad laver du i din fritid? Spiller. Spiller? Hvad spiller du? Minecraft. På hvad? På min iPad. Er det hjemmefra, du har din iPad? Nej, fra skole. Fra en skole, må vi se? Ja. Nej, pøsikker bare udenpå. Må jeg se, hvad på? I husker selv at sætte den madras op ind i går. Ja. Det er flot. Tak for interviewet. Det var mange. Tusind tak, fordi at du kunne komme. Ja, tak. Bare hej.
Ja, det var så Amanda, som du kunne se, og Josefine, som I kunne se der.